Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg egentlig lave sådan 10 facts om mig. Jeg undskylder larmen i baggrunden, men vi er ved at få lavet noget i gården eller sådan noget. Men 10 facts om mig, for jeg tænker, at jeg har lige lavet den her YouTube-kanal, så kunne I kende mig lidt bedre. Ja, så siger jeg bare, hvis I kommer i gang. Hvad hedder mine forældre? Mine forældre hedder Pernille og Lars. Altså min mor hedder Pernille, og min far hedder Lars. Så ja, næste facts. Okay, nummer 2 facts er, hvad hedder du rigtigt? Altså, det er fordi, det som jeg har kaldt mig henne på YouTube, det er jo Silke Sølvhage. Og det som jeg sådan rigtig hedder, det er jo Silke Sølvby Herstal. Men det synes jeg egentlig var lidt langt at hedde. Sådan kan man lige gå ind og søge på Silke Sølvby Herstal. Det er måske lige sådan overdrevet. Så jeg har egentlig bare kaldt mig for Sølvhage. I må sagtens kalde mig for Silke Sølvby Herstal. Eller Silke Sølvby eller Silke Herstal. Jeg er ligeglad. Det var bare lige en forkortelse af blæden efter mig. Så ja. 3. facts om mig. Om mine forældre er skilt, eller om de bor sammen. Mine forældre, de er skilt. Min mor har en kæreste. Vi bor, lige nu er jeg hos min mor. Vi bor her i Vendløse, vi er lige flyttet hertil. Så det er derfor, hvis der står nogle flyttekasser, det er også noget der, ikke? Så fordi at jeg er lige kommet på plads. Så vi er sådan lidt, ja. Og hos min far, der bor jeg nede i Brøndshøj. Og jeg går på Brøndshøj skole. Ja. Yeah, facts om mig. Ja. Det er, har du nogen søskende? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke, og jeg har aldrig haft det, og jeg får det nok heller aldrig, og det kommer bare ikke til at ske. Ingen søskende her, og samtidig med at vi lige tager om søskende, så tænker jeg, at vi tager kæledyr med ind, så vi har det fastslået. Jeg har ingen kæledyr. Jo, det har jeg. Jeg har fisk. Men det er ikke rigtig mine. Men de er her. Ja. Så ja. 5. facts om mig. Hvilken deodorant bruger du? Altså, jeg synes også, det var et meget mærkeligt spørgsmål. 2 sekunder. Okay, hvilken der er min yndlingsdeodorant? Det vil så sige den eneste, som jeg sådan har, fordi det er den, jeg har købt. Ikke sjovt. Det er den her Natural Anti-Passing Spray Roll-On og 0 parfume. Ej, ven. Kan I høre det? Nå, ja. Det er lidt min yndlingsdeodorant, vil jeg sige, fordi jeg er ikke så meget til det parfume. Nej. No. 6. facts om mig. Ja, 6. facts om mig er. Ja, 6. facts om mig. Ja, det er, hvad for en skole går du på? Og som sagt, det kan jeg lige til at sige lige før. Jeg går på Brøndshøj skole, som ligger cirka 7 minutter fra min far og 20 minutter og en halv time fra min mor. Så slemt er det jo ikke. Bortset fra, hvis du går, ikke? Så tager det 40 minutter fra min mor. Og undskyld, hvis der i sidste sådan lidt, at jeg var sådan dine og men det er sommerferie. Det og der er der er 4, som har skrevet til mig privat over Instagram, at de godt kunne tænke sig en roomtur på mit nye værelse. Altså dem, som ved, at jeg har fået et nyt værelse.
Og jeg tror lidt, det bliver den næste video, når det er, at alt er kommet på plads. Like lige, eller kommenter lige, hvis I gerne vil have en vlog fra min, jeg skal på camping, som min mor lige var inde at sige, at vi tager afsted kl. 2, jeg skal på camping, hvad hedder sådan noget der, oppe i Jylland et eller andet sted, sammen med hele min familie. Så kommenter lige, hvis I gerne vil have det, og like, så kommer der en. Men det skal meget gerne være i dag, jeg så får den her video op, så jeg skal lige redigere lidt hurtigt og sådan lige. Så, ja. Men ja, næste facts. 7. facts om mig, det er, hvor gammel er du? Jeg er kun 12. Jeg er 12 år gammel. Skal op i 6. klasse. Ja, 8. facts om mig. Ja, jeg er lige nødt til at springe det her facts over, fordi det er, hvad klasse skal du op i efter sommerferien? Og det er som sagt 6. klasse. Så ja. Ottende facts om mig. Hvad? Okay, 8. facts om mig, det er, hvad? Sover du med nattøj eller uden nattøj? Det er faktisk meget forskelligt. De dage, hvor det ligesom er varmt, der sover jeg overhovedet med nattøj. Jeg vil ikke finde på at røre det. For jeg er sådan en, der har det meget varmt. Men på sådan nogle teltur, som vi skal senere, der sover jeg med nattøj, fordi der bliver det tit rigtig koldt i skrov. Så ja, den jeg bruger, det er, ja, det er den her med lidt. Okay. Okay. Det er den her, man kan overhovedet ikke fornemme den der. En hel dragt. Ja, med unicorns på. Og det er egentlig ikke, fordi jeg er så meget til unicorns. Altså, jeg synes, de er meget cute, men ja. 9. facts om mig. Hvad er dit yndlingstøj-mærke? Jeg tror lidt, det må være Zara. Den er rimelig vild med, eller Viomoda. Det må nok være mine 2. Jeg kan ikke helt vælge mellem dem. Så ja. 10. facts om mig, det er, hvor meget make-up har du? Nu er jeg sådan lidt nybegynder, fordi jeg er lige blevet 12, du ved, så jeg har ikke helt brugt make-up endnu. I kan lige se det. Og efter det, så vil jeg ellers bare sige mange tusind milliarder gange tak, fordi I så med. Og husk at abonnere, like, skriv, om jeg skulle lave den der vlog. Og så mange tak, fordi I så med den her video. I skal lige huske at følge mig på Instagram og på Snapchat. Hej! Jeg har selvfølgelig noget mere, men det er selvfølgelig lige pakket ned, for jeg har lige gået og pakket til, at jeg skal på camping. Så der har jeg ligesom pakket det meste af ned, så der er ikke lige mere lige nu. Ja, I må give den et ordentligt stort fedt like og skrive noget i kommentaren, hvis I gerne vil se en make-up samling. Så ja, vi ses.